Hvor er I fucking varme. Hvor er I varme, mand. Hvor er det sygt der. Fuck, hvor er I syge, mand. Bro, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, altså. Michael med 5 gifter. Tusind tak, bro. Hvor er det sygt det her, bro. Det føles ikke som virkelighed. Hvad skal jeg sige, altså? What? Bro, det er ikke virkelighed, det her. Bro, det er det ikke virkelighed, jo. What? Hvad er det, der sker? Kig! Hvad er det, der sker? Hvad er det, der sker? Nej, der er ikke... Ej, nej, der er over 1000. Der er over 1000. Det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Der er over 1000. Hvad mener I? Hvad mener I over 1000? Hvad fuck mener I? Det er løgn. Ej, nej, nej, jeg er nødt til at slukke for tallet. Jeg er nødt til at slukke. Jeg er nødt til at slukke. Jeg kan ikke kigge på det der. Det kan jeg ikke, bro. What? Det kan... Nej, den siger 1700. Nej. Jeg er nødt til at slukke for det her tal. Det her, det kan jeg simpelthen ikke kigge på. What? Hvordan sætter man det der langsomme chat til? Jeg kan jo ikke nå at se noget. Hvordan gør man det? What? Hvordan gør man det? Er der en mod, der ved, hvordan man slår det til? Jeg kan... Laursen med Prime. Jeg kan ikke nå at se det. Isabella med 3 måneder. Ryko med 50 skiftet! Hvad mener du, bro? 50 skiftet! Er du syg i hovedet, bro? Hvad mener du? Oh my god. Ding med Prime Sub, Ryko, tusind tak med de 50 skiftet, bro. Oh my god. What, 2K? Det er løgn. Det er løgn. For jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Søren med Prime Sub. Ærlig, jeres kærlighed. I forstår ikke, hvor meget det her det betyder for mig, bro. I forstår det ikke. Jeg føler ikke, det er virkeligheden. Altså, jeg føler ikke, det er virkelighed, det her. Jeg føler, jeg er vågnet i en drøm. At jeg stadig sover. Det er det, I forstår det ikke. Bro, det er ikke som om det er virkeligt. Altså sådan helt oprigtigt. I fatter det slet ikke. Lacour med 5 giftede. Ryko. Nej. Ryko har smidt 50 giftede mere. Hvad fuck er det, der foregår? I er jo fucking bindegal. Hvad er det, der foregår? Ja, det var sindssygt hyggeligt med min familie i går. Min mor og min søster og min søsters kæreste. Min mors kæreste kom over i går. Og så sad vi bare og spiste derinde i stuen. Vi fik noget lækkert mad. Og så havde vi bare snakket. Og min mor begyndte søst at græde. Der har været, det hedder, mig og min mor, vi havde en snak for et års tid siden om det her, fordi at jeg sagde til hende, min mor hun er meget sådan, hun har altid været ægte igennem sådan hele mit liv og siger bare hvad hun føler. Så min mor hun sagde til mig for et år siden, at hun synes at jeg skulle tænke over, hvad er det egentlig jeg laver med mit liv, fordi jeg er 27 nu. Og nu har hun set mig spille professional LoL i 8 år, hvor at jeg ikke har, jeg har ikke tjent nok på LoL til at, man sådan kan retire på det eller leve af det. Jeg har bare tjent nok på LoL til at kunne overleve. Så det har hun støttet mig med i 8 år, og sagt at jeg bare skulle gøre det. Og så sagde jeg til hende, prøv at mor, jeg vil gerne stoppe med LoL, og jeg vil gerne prøve at livestream og se om jeg kan leve af det, eller i hvert fald tjene nogle penge på det nok til at måske kunne, få et godt liv på det. Ikke fordi jeg har aldrig set sådan det her eller noget LOL eller det, altså det her content sådan med at man kunne, blive sådan, altså du kan leve af det. Altså du kan betale alle dine regninger, du kan, tage. Men nu er det sådan første gang, hvor jeg sådan tror, at jeg har en chance for at at kunne oprigtigt leve af det. Og det er lidt det min drøm har været, og det ved Rasmus også, og Rasmus manager Simon, at jeg vil det er ikke fordi jeg vil blive stinkende rig på noget, eller få kæmpe mansion og villa. Jeg vil bare gerne kunne leve af det, altså bare kunne leve, altså sådan, fordi det er sådan, det er første gang sådan i mit liv, at jeg føler, at jeg har en rigtig chance for at kunne, og efter jeg har fået så meget kærlighed
Og hvad det hedder, at Power har kommet med et tilbud til mig, og hvad det hedder, snakket hvad det hedder, med Rasmus om tingene, og Kronquist med 5 giftede 1000 tak. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke får sagt tak til alle. Altså sådan virkelig. Men jeg er blevet nødt til at fortælle jer sådan, hvad det hedder, mine følelser omkring det her, fordi det er for sygt. Jeg vil gerne tænde stream i dag for fortælle jer, hvordan jeg egentlig rigtig har det, og se, hvor mange, der har lyst til at følge med fremover. Det der er med det ikke, det her det er sygt at sige, chat, men før jeg tog over til Rasmus og lavede det her, var jeg den person, jeg var. Nu har jeg været igennem de 2 uger, jeg er stadig den samme person. Jeg er kommet hjem, og jeg er stadig den samme person. Der er ikke noget, der har ændret. Jeg har ikke ændret mig som person, jeg har ikke ændret mine ting, men alt rundt omkring mig har ændret. Altså alt rundt om har ændret mig, eller ændret sig, hedder det. Men jeg kommer aldrig til at ændre mig, eller du ved, lave noget om, fordi jeg føler ikke, at man kan være i den her branche, eller bare være, du ved, sådan, man skal bare være sig selv, og man skal bare gøre det, der gør en glad, og så bare håbe på, at man kan gøre andre mennesker glade. Og man kan aldrig gøre alle mennesker glade, men man kan prøve at gøre så mange glade som muligt. Og det er lidt det, jeg har gjort med Sønderthon, og det, jeg kommer til at gøre, efter jeg kommer hjem, så det er bare planen. Der er ikke, altså, alt rundt om mig er lavet om, men jeg er ikke glad om, og det kommer jeg ikke til på noget tidspunkt. Men jeg vil bare sige tak til alle, sådan generelt set alle, der har kigget med, alle, der har followet, alle, der har subscribet, alle, der har skrevet på Instagram. I forstår ikke, hvor mange beskeder, jeg har fået på Instagram, og hvor søde folk er. Altså, det er så sygt. I forstår det slet ikke, hvor sygt det er at vågne hjemme i sin egen lejlighed, som man tog afsted fra, og så komme hjem, du ved, nu har man været 2 uger i et kæmpe mansion, og der har bare været superstjerner hver eneste dag. Jeg gik med nogle tanker, sådan, inden jeg tændte streamen, sådan forventer folk, at jeg bare tænder streamen nu, og så er der bare production room herover. Der kommer en superstjerne ind ad døren lige om lidt, du ved, alt muligt sindssygt. Men jeg tænkte sådan, nej, folk forventer jo ikke noget, som ikke er, du ved, folk forventer nok bare, at jeg stadig er mig selv, og jeg tænder streamen, og bare er den person, de har set på skærmen førhen. Men du ved, i mit hoved, så er jeg sådan, hvordan kan jeg gå live nu? Sådan, du ved, når jeg har siddet i et 100 mil mansion, og det bare har været sindssygt rundt om mig. Men så tænker jeg sådan, okay, det er måske bare min egen hjerne, der fucker med mig. Og du ved sådan, folk, jeg får mig selv til at tænke, at folk de forventer det. Men der er jo ikke rigtig nogen, sådan, du kan jo ikke forvente noget, fordi jeg er jo bare kommet tilbage til, hvor jeg var før. Det var bare min hjerne, der fuckede med mig. Det her, det er jo bare et bevis på, at det er bare min egen hjerne, der har fucket med mig. Og den mentale, sådan, den måde jeg har haft det mentalt, efter jeg kom hjem, den har været så skør. Fordi jeg er sådan, hvad fuck er det, der foregår? Men jeg føler nu, efter jeg har tændt streamen, der er jeg blevet meget mere rolig. Jeg er egentlig bare mig selv. Jeg sidder bare i min egen stue, du ved. Jeg sidder bare og streamer for min egen kanal. Der er ikke nogen, der forventer, at jeg henter superstjerner og alt muligt sindssygt. Jeg er, hvem I så på skærmen for en uge siden, for 2 uger siden, og jeg er den samme, som I ser nu. Der er ikke noget, der er lavet om på mig. What type? Hvad? Der er en ny rekord? What? Vi er niveau 18? What? Hvad mener I? Ny rekord? Hvordan er der en ny rekord? Bro, jeg har været livestreamet. Jeg har livestreamet i sådan noget 8 år i alt. Og vi har lige slået rekorden på et kvarter. Hvad? Nordank med 100? Nej. Bro, Ryko og Nordank støttede vores projekt i København, Rasmus projekt, så meget. Bro, hvordan kan du bare gifte 100 subs herinde? Hvad fuck mener du, bro? Hvad er det, du mener? Ryko har giftet 100 subs, du har giftet 100 subs, I er jo fucking sindssyge. Bro, der er ikke noget sub goal, jeg hopper ned i en pool, eller hopper ud af altanen, eller noget som helst. Får man ikke et ambivalent forhold til subs, når tallet var så kæmpe? Nej, faktisk ikke, fordi det der er med det, det er, at Sønderthon var et projekt, Rasmus har lavet, hvor jeg er en del af Rasmus projekt. Så det er lidt sådan, jeg har prøvet at adskille, hvad vi har lavet derover med det projekt, fordi man kan aldrig... Nej, Benner, hvad mener du? Hvad mener du, bro? Hvad mener du, bro? Nej, Benner med 100 giftet. Bro, 100 giftet er jo fucking mange penge. Hvad mener I? Bro, hvor meget koster 100 giftet præcist? Er det ikke sådan noget 3 lapper? Bro, det koster 3 lapper. Hvad mener I? Det koster 2.500. Vi er på 875 subs. Men ja, update med jobbet og Power og så videre, alt det der. Jeg har sagt ja til Power, til at blive Power-ambassadør. Resten af tingene skal lige ordnes. Det der er med det, det er, at jeg havde ikke regnet med noget af det her vil ske. Jeg sagde også til min mor, at jeg kan ikke sige op på jobbet,
før jeg er sikker på, at jeg har penge til at betale husleje i 3 måneder, og du ved, er sikker på, at det hele er betalt. Alt kan ske jo. Det er jo en meget mærkelig verden, men jeg kan godt mærke, at det går den rigtige vej. 3K viewers, hvad mener I? Nej, vi har 3K. Jeg kan godt mærke, at det måske er en opsigelse, der skal til. Men jeg sagde til min mor, at jeg vil lige have 3 måneders husleje klar, før jeg siger op. Det skal ikke ende med, at jeg ikke kan betale min husleje. Det er noget af en modtagelse, det her. Det må jeg skulle sige. Holy shit, man. Nej. Nordank har giftet 200, bro. Du kan ikke gifte 200 subs. Det kan du ikke, jo. Du kan ikke gifte 200, bro. Hvad fuck mener du? 200 subs? Hvad mener du, bro? Du kan ikke gifte 6 lapper subs. Bro, det er den 28. i måneden. Bro, det er den 28. Du kan ikke bare lægge 300 subs. Hvad mener du? Det er 10 lapper, bro, og det er den 28. Der er ingen, der har fået løn. Nej, hvor er du syg, bro. What? Bro, jeg er i niveau 24. Den er i niveau 24. Hvordan er den i niveau 24? What, der er over 3000, der kigger, og vi har over 1000 subs. Hvad mener I? 3K viewers, bro. Hvad er det, I mener? Bro, jeg sagde til mine venner, jeg håber, at min viewertal bliver dobblet. Det er det, jeg håber på, og jeg lå på 170, så jeg havde håbet på, at der var 300, måske 400, det håbede jeg på. Bro, der er over 3000, hvad mener I? Hvad er det, I mener? Over 3000? Bro, den her kærlighed, ikke? Det er jo ikke noget, men altså, der er ikke noget menneske i verden, der kan holde til den her kærlighed, bro. Ring til Rasmus. Skal jeg prøve at ringe til Rasmus, så man tager den? Lad mig bare sige til jer, chat, for at være helt ærlig. Før det her, ikke? Og før i tiden, når jeg skulle i kontakt med Rasmus, det er lidt den der brevdue til København kind of vibe. Så ikke vær skuffet, hvis han er en busy mand og ikke tager telefonen. Det var lidt den der send en brevdue og se om den kommer tilbage kind of vibe. Men inderst inden, så er jeg overhovedet ikke ændret på noget punkt. Altså, jeg er den samme person. Jeg vil, du ved... Alle mine, du ved... holdninger og hvordan alt... Du ved, altså... Jeg kommer ikke til at ændre mig. Og var det underligt at komme hjem igen? Det var rigtig underligt, bro. Det var meget, meget underligt at komme hjem igen. Jeg sad og kiggede på mit dashboard til højre, inden jeg gik live. Og bro, der var bare sådan, hver 3. sekund, hver 5. sekund, så var der en, der trykkede follow. Og jeg var bare sådan, så ringer jeg til Simon og siger, hvad er det, der sker? Hvordan sidder folk og trykker follow? Du ved, sådan bare sådan, som om at knappen den bare sidder sådan her, dyk, sådan. Bro, det kan ikke passe jo. What? Michael med 100 giftet. Hvad sker der? Bro, 100 giftet. Nej, vi er på niveau 25. Alle rekorder, alle tids rekorder smadret. Bro, hvad er det, der sker? Bro, det der er med det der, jeg føler inderst inde sådan, jeg har ikke gjort noget specielt. Jeg har bare, du ved, været mig selv og været med til at støtte Rasmus på hans projekt og fået det hele til at køre. Du ved, jeg har bare sørget for, at du ved, folk hygger sig og godt kan lide at kigge med. Jeg føler ikke sådan inderst inde, at jeg har fortjent det her. Du ved, jeg er bare et normalt menneske. Jeg er bare en dreng fra Tils, du ved sådan. Jeg kommer fra blokken af, hvad skal jeg sige? Altså, jeg er opvokset ind i mit liv i en betonblok. Hvordan er det muligt at ramme det her? Fuck, hvor er det crazy. Og jeg har taget hjemmeskoene med hjem, chat, som et minde om vores tur. Mig og Rasmus, vi aftalte begge to at tage hjemmeskoene med hjem. Så vi har, et minde om det. Vi har begge to taget hjemmeskoene med hjem. Har fået min High Last t-shirt. Den er ret varm. Perfekt, Kugo. Perfekt. Jeg er glad for, at folk kan lide den. Og den er god kval. Den er fucking fed kval. Altså det der er med det, det er, at jeg vil ikke lave det her, hvis det ikke bliver lavet ordentligt. Og den er fucking fed kval. Altså det føles, det er godt stof. Skud til Baring. #reclaim. De laver tingene ordentligt. Og jeg er glad for, at det blev lavet ordentligt. Og det blev lavet eksklusivt. 3.500? Nej, der er 3.500. Og der er 3.500. Din hverdag har ændret sig fuldstændig skud. Jamen det er lidt sådan noget, Kalle, hvor at alt muligt er bare ændret. Please behold håret. Jamen jeg har lige snakket med min søster. Min søster er frisør jo. Så jeg har lige snakket med hende om hun kan farve det. Og så jeg vil gerne beholde det. Har du sagt op på arbejde? Nej, jeg sagde til min mor, at jeg vil sikre mig at kunne betale min husleje og regninger, inden jeg siger op. Emsten, niveau 3, bro. 51 måneder. Det er en mand, der har støttet mig igennem tykt og tyndt. Kæmpe skud til Emsten, bro. Niveau 3. Crazy at vælge at sub med niveau 3, bro. 51 måneder, du er vanvittig. Bro, den kærlighed, der er for folk, der har været igennem al den tid. Jeg har prøvet at gå fuldtid. De 2 år, jeg har prøvet at give den fulde skrue. Der er så mange mennesker, der har støttet mig igennem det, og nu er der kommet rigtig mange flere til. Jeg vil bare lige sige, alle dem, der har været der før, og dem, der er kommet nu, der har været der hjælper og har hjulpet med at få den her drøm til at gå i opfyldelse. Det betyder rigtig meget.
Det betyder så meget. Man skal ikke subscribe, man skal ikke donate, man skal ikke noget som helst. Sådan har det altid været. Det eneste jeg håber på, at folk de vil, når de ser min stream, det er at hygge sig i chatten og sprede gode vibes. Det er det eneste jeg håber folk de har lyst til. Man skal ikke donate, man skal ikke sub, man behøver ikke lægge nogen som helst penge for at være herinde eller hygge sig. Det har det aldrig været, og det kommer det aldrig til at blive. Det ved I selv, jeg har sagt på stream masse gange. Vi er begyndt at køre lidt seriøst på YouTube. Jeg håber I vil støtte på de ting også. Fordi at det er gratis at følge på TikTok og på YouTube. Man skal ikke betale noget for det. Så hvis I har lyst til det, så må I rigtig gerne det. Fordi at det er lidt det, man skal sådan bruge for at kunne gå fuldtid på Twitch også. Hvor Rasmus, jeg har gemt mig i kælderen hele første dag, fordi jeg vil ikke have nogen skulle vide, at jeg var her. Snakkede om at switche over, og så sidder jeg bare i stolen. Og det er så mærkeligt at kigge på det her, ikke? Det er så mærkeligt at kigge på det her. Det er sådan, det her, det var det første moment på streamen, sådan hvor at i mit hoved her, ikke, der sidder jeg sådan og tænker, okay, jeg skal være med til det her, og jeg skal bare hygge mig med chatten, og jeg skal bare sørge for, at alle sammen har det godt, og vi bare hygger til, vi skal væk Rasmus om morgenen, og jeg ved egentlig ikke, hvad der sådan skal ske, og så kommer han ned. Sindssygt, du så rekorden med det samme, bro. Det her, bro, jeg er så glad allerede, fordi jeg bare kan se, du ved, Rasmus, han er sådan, okay, han kommer til at lave noget sindssygt med det her, det kommer til at stikke helt af. Det er det samme. Du ved, at sidde og kigge på det her nu, ikke? Det er sådan, det er helt mærkeligt. Det her, det var starten på det. Og i mit hoved, ikke? Du ved, før det er bare sådan, okay, jeg skal bare sidde og game om natten. Jeg skal bare sidde og hygge mig med chatten, du ved. Og sådan, jeg skal bare holde streamen i gang, til Rasmus vågner igen, så der kan komme, du ved, gang i den og action, og folk kan være på, ikke? Og så ender det ud i noget, altså, så er det er et eventyr, der bliver startet. Det gik fra det til et eventyr. Som sagt, jeg er lige kommet hjem, jeg har lige sat mig i stolen i dag, og nu skal vi lige finde ud af, hvad der skal ske. Er Simon blevet din manager? Er du her, Simon? Du er her, kan jeg se. Jamen, skal vi bare fortælle dem det, eller hvad? Chat, det er han. Det er han sgu blevet. Mig og ham, vi havde en seriøs snak for et års tid siden, om at jeg ikke helt vidste, hvad jeg skulle. Sådan med mit liv, og bare generelt er han en rigtig god mand. Og han har givet mig masser af råd og hjulpet mig med så mange ting bag ved scenen, som der egentlig ikke folk, der sådan ved, han har hjulpet mig med. Han har taget ekstra tid ud af sin dag, og han har aldrig nogensinde bedt om noget igen. Han har aldrig nogensinde sagt til mig, at han skulle nogen penge eller noget som helst andet. Ingenting. Han har aldrig nogensinde bedt om noget. Han har hjulpet mig med så mange ting. Han har kommet og givet mig tips, og jeg har altid kunne ringe til ham. Selvfølgelig skal han være min manager. Han er en mand, der har styr på tingene. Han ved, hvordan gamet fungerer, og han er en fantastisk person. Så selvfølgelig. Nej, bro. Hvad mener du? Michael med 100 gifted, bro. What? Hvad mener du, bro? Det er den 28. Det kan jo ikke blive ved, jo. Det kan det jo ikke, jo. Det kan det ikke, jo. Hvor mange har du giftet? Hvad foregår der? Hvad fanden foregår der? Ind og like den YouTube-video. Ja, gør det. Gå ind og læg et like på den. Den er rigtig godt lavet. Kæmpe skud til Sinski. Den er virkelig godt lavet. Jeg sad og så den hele dagen i går med ham, hvor vi lige fik ændret nogle ting og sager og lavet den perfekt, så der kommer god content ud. Fordi det er vigtigt for mig, at jeg vil hellere lave, jeg vil hellere vente lidt, og så ikke bare, bare skyde ting ud, content ud, og også Vendelfon og så videre. Jeg vil hellere vente med tingene. Det vil være så nemt nu, og så bare lave Vendelfon, og så bare, bare farme penge. Men det er ikke det handler om. Det handler om at lave noget ordentligt, og det handler om noget, jeg kan, have mig selv med i. Så det er det, vi gør. Og så vil folk altid støtte, hvis det er ordentligt. Hvad skete der kameraet slukkede kl. 21? Mig og Rasmus begyndte at græde og stå og krammede. Det var det, der skete. Hvordan er det at komme hjem til hverdagen efter 5 dage med fuld smæk på? Jeg tror faktisk først, at det sådan har ramt mig lige nu, sådan i dag. Jeg snakkede lige en halv time med Simon, inden jeg gik live. Det har først sådan rigtig ramt mig nu. Hvad fanden der egentlig sker? Altså sådan, hvad der er foregået. Du er et godt eksempel, hvorfor man skal turde sige ja til ting, som du sagde ja til at deltage i Sønderthon. For nogle gange kan et enkelt ja ændre ens liv. Wow, den der besked. Wow. Wow, en besked. Holy shit. Wow, en besked, bro.
Jeg håber også, at det kan lidt vise folk, og måske folk, der er yngre, sådan, at man skal bare tage en chance og bare gøre ting og sige ja til ting, som man føler inderst inden er det rigtige. Så man skal føle tingene er rigtige, og så skal man bare gøre det. Jeg føler, at der er lidt charme ved, at mikrofonen ikke er den der pro-mikrofon, og kameraet måske ikke er det bedste. Men jeg vil sige, at kameraet, det skal 100% opgraderes. 100% kameraet skal opgraderes, så vi kan få god kvalitet og god video. Det skal det. 100%. Men mikrofonen, jeg tror, jeg kommer til at køre headset mic for forever, ikke? Altså sådan virkelig. Jeg føler, at headset mic, det er mig. Jeg er en gamer, jeg har headset mic. Mikrofonen, den er legendary. Jeg tror, jeg kommer til at køre headset mic for evigt. Men kameraet er en ting, der 100% skal ændres. Fordi at kameraet, vi skal have god kvalitet. Nu har I set, hvor smuk jeg egentlig ser ud på god production, sindssyg kvalitet. Så kan vi jo ikke komme hjem og ikke vise, hvor smuk vi er. Vel, det kan vi ikke jo. Nu har I jo set de gode vinkler af mig. De rigtige vinkler af mig. Så vi bliver også lige nødt til at, skaffe noget god kvalitet, så skønheden stadig kan skinne igennem, ikke? Det bliver vi jo nødt til. Synes virkelig, du er et godt forbillede for at være en fantastisk ven og gøre hårde og svære ting for andre, når det måske ikke altid gavner dig. Det er også det handler om, bro. Der var rigtig mange, der spurgte under Rasmus' Sønderthon, om jeg fik løn. Hvorfor er det, jeg gider at sidde hele natten? Hvorfor er det, jeg er på, 8 timer om natten og sådan noget der? Og sandheden var, jeg har ikke lavet nogen aftale med Rasmus om noget løn eller noget som helst penge. Fordi jeg sagde til ham, bro, jeg vil gerne gøre det her, og jeg vil ikke gøre det for penge. Jeg sagde til ham, bro, det eneste, der er vigtigt for mig, det er, at jeg ikke går i minus. Så når jeg kommer hjem, så kan jeg stadig betale min husleje og bare køre videre. Det var det eneste, jeg sagde til ham. Og så sagde han, selvfølgelig, bro, du kommer til at have tingene betalt, du kommer ikke til at skulle bruge en krone. Så vågnede jeg første dag, og så har jeg fået at vide, at jeg har fået 12.000, 10.000 for subgoal, og så er jeg sådan, hvad fanden foregår der, bro? Jeg har ikke engang været på, hvorfor har jeg fået 12.000? Jeg har ikke lavet noget. Så sagde jeg også til ham, bro, det behøves du altså ikke, sådan, altså, det er jo sådan, det er ikke, det behøves du ikke, bro. Det er ikke fordi, at jeg skal have subgoals og alt muligt med penge og så videre. Og ja, så endte ud med det her, vi sluttede af, og Rasmus gav mig en check. Den her, som jeg overhovedet ikke havde regnet med. Og det betyder meget, fordi de her penge, de kommer fra Rasmus af. De kommer ikke fra nogen, der har 100 millioner vis af kroner. De her penge, de kommer fra Rasmus af. Så I forstår slet ikke, hvor meget det her det betyder. Det er Rasmus, der har givet mig en gave på 50.000, efter vi blev færdige. De kommer fra ham af. Og når jeg ved, at de kommer fra ham af, og det er noget, han har tænkt på, det betyder meget mere end antallet, der står på checken. Om der har stået 5.000 her, eller 10.000, eller 100.000. Ligegyldigt hvad tal, der har stået herovre. Det er ikke det, der er det vigtige. Det, der er vigtigt, det er, at det kommer fra manden ham selv af. Så jeg er meget taknemmelig for 50.000. Det er rigtig mange penge. Det er virkelig, virkelig mange penge. Men det, der er vigtigt, det er, at det er en tanke, han er kommet med, og det er ham, der har gjort det. Kæmpe skud til ham. I to har ændret dansk Twitch for evigt. Det bliver aldrig det samme igen på den gode måde. Jeg er helt enig med dig, bro. Jeg er helt enig. Det er Rasmus, der har været der og fået den her idé og lavet det her, og fået flere mennesker på Twitch, og ham, der har været... Det er hans skyld, at det her det er sket. Det skal vi lige huske på. Ja, jeg fik 1000 kroner af Casey, da han ikke slog boksepuden. Han gav mig bare hans telefon i hånden. Og så skriver han bare, så siger han til mig bare send. Så kigger jeg på ham og siger, nej bro, det behøver jeg ikke, det er fint nok. Og så siger han, jo, skriv dit nummer ind nu, du skal sende dem. Så er jeg sådan, er du sikker? Så siger han, ja bro, skriv dit nummer ind. Så skriver jeg mit nummer ind på telefonen. Jeg har ikke skrevet penge eller antal eller noget som helst. Så lægger jeg bare hans telefon på bordet igen. Så kommer han tilbage, så siger han, har du sendt til dig selv bro? Så siger jeg, nej det har jeg ikke. Så siger han, hvorfor ikke? Så siger han, du behøver ikke sende dem, bro. Så tager han telefonen frem, så siger jeg til ham, behøver ikke. Så siger han, jo, og så tager han telefonen frem, så skriver han det ind, så siger han, er det rigtigt det her? Og så er jeg sådan, ja, så sender han det, og så dabber han mig op og siger, du har fucking fortjent det. Du har hjulpet Rasmus super meget. Han er en kæmpe løve, bro. Kæmpe løv. Han er et rigtig godt menneske, Casey også, det er han. Og han har været, til jer der ikke ved det, så begyndte mig og ham at snakke sammen, inden han lærte Rasmus at kende, og vi streamede sammen og gamede sammen. Og der vi streamede sammen, der postede han også på hans story på Instagram, at vi streamede sammen. At han streamede sammen med mig. Han lagde min Twitch ind på hans Instagram story, lang tid før nogen havde mange seere og var kendt eller noget som helst. Og jeg tror, jeg kom op på, jeg havde 100 viewers, da han lagde op på sin story, at vi skulle spille sammen og streame sammen. Der fik jeg sådan noget 300 seere, 400 seere. Kæmpe skud til ham. Bare sige, hvor vildt inspirerende du er. Din oprigtige, din taknemmelighed, din ægte energi, du spreder på Twitch, gør en kæmpe forskel. Tak fordi du skaber et sted, hvor man bliver værd, så det er motiveret til at blive en bedre version af sig selv. Det er det handler om, bro. Det er det handler om. Sådan, jeg har altid gået ind for det, og går stadig ind for, at det handler om at sprede kærlighed, og gøre, tingene til et bedre sted, og gøre, at folk kan hygge sig. Fordi der er fucking mange mennesker, der har det, hårdt en gang imellem, og har nogle nætter og aftener og natte, hvor, man sidder alene, og man tænker sådan, fuck, hvor er det egentlig nederen alt det her. Og så
vil jeg rigtig gerne have, at du ved, folk kan hoppe ind på min stream, og du ved, bare sidde og hygge sig i chatten, og du ved, nyde og have nogen at snakke med, og nogen at lytte til. Og hvis man har nogle spørgsmål og så videre, man kan altid bare stille dem. Du ved, jeg er altid gået ind for at gøre verden et bedre sted, fordi der er så meget i verden, der gør det et dårligere sted. Så det er bedre at hoppe over på det hold, hvor det handler om, at alt bliver bedre, og man bare kan hjælpe så mange mennesker som muligt, og du ved, gøre at folk hygger sig. Fordi der er så meget lort i den her verden. Der er så meget dårligt i den her verden. Der er så meget ondskab, og folk er så ond mod hinanden. Så du ved, det handler bare om at flippe det rundt, og så gøre, at det bliver bedre. Hvornår går du fuldtid på streaming? Lige med det samme, jeg lige, du ved, har lige kigget på alle tingene. Det der er med det, jeg har kun lige været hjemme i 2 dage nu, så jeg skal lige have tid til at lige kigge på alle dem, der har skrevet, og lige snakke med Simon omkring, hvordan og hvorledes. Simon er blevet min manager, W. Simon. Så når vi lige har fået styr på det hele, der er styr på pengene til husleje, regninger og alt det der, alt der, hvad det skal sørges for, så siger vi op med det samme, og så kører vi fuldtid. Og efter den kærlighed, vi har fået her, efter at gå live, så er jeg sikker på, at det sker rigtig hurtigt. Jeg havde en fantastisk dag med familien i går, og se min mor og min søster og spise med dem. De hentede faktisk mad for Sarai i Hasle, du ved, spyd, ris, du ved, alt det der lækkert kød. Og så sad vi bare og spiste her i stuen og bare snakkede om, hvad der skete. Havde de salat med? Min søster, hun lavede faktisk en joke. Der var salat i den der, hvad det hedder, bakke, så åbner hun, så kigger hun på mig og siger hun, du skal ikke lige have lidt salat med? Jeg flækkede af grin. Hvor hun fucking sjov, mand. Bliver det stadig kun lol i fremtiden? Nej, det er faktisk det, jeg gerne vil snakke om. Jeg tænker at lave det samme på min livestream, som jeg lavede på Rasmus' stream. Det er det, jeg tænker, at sådan giver bedst mening. Jeg elsker at game. Jeg elsker at hygge mig og snakke med chatten. Jeg elsker begge dele, og jeg er blevet rigtig inspireret og sådan fået kærlighed for at lave andre ting end gaming. Men jeg vil aldrig nogensinde lade være med at game. Så du ved, på Rasmus' stream, der føler jeg, at det var sådan lidt 20% hygge, 30% IRL-content, du ved, hvad vi lige kunne finde på at lave, 50% gaming, du ved, så vi kører lidt af det hele. Det jeg inderst inde har lyst til, det er at lave 50% IRL hygge, snak med chatten, just chatting, og 50% gaming. Det er det, jeg sådan har lyst til, og det er også det, jeg føler, I har lyst til. Hvordan går første stream, bro? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig. Det er for vildt, bro. Det er for vildt at sidde her. Giv Sofie VIP. Er Sofie her? Sofie, hun er så fucking sød, altså. Kæmpe skud til Sofie. Hey Sofie, velkommen. Rasmus og hendes forhold, det er seriøst. Hver gang jeg ser de to, så jeg sidder sådan og tænker, jeg vil også gerne have, du ved, sådan et forhold der, fordi de er så fucking søde. Dejligt at se dig tilbage på Twitch. Tak for det, Sofie. Tak for det. Du var fandme god til at hjælpe Rasmus under det, og jeg er sikker på, at han er mega glad for, at du havde tid og lyst til at komme forbi og streame den dag, hvor han havde det dårligt. Og det hjalp også mig i sidste ende, fordi jeg kom op til jer, det kan du huske, der klokken 10 om morgenen, hvor jeg havde sovet 4 timer. Så kom jeg op til jer, og så hørte jeg om jeg skulle hoppe på, eller hvad Rasmus skulle bruge at hjælpe. Og så var du der til at hjælpe ham, så jeg kunne komme ned og slappe lidt af igen. Så kæmpe skud til dig, Sofie. Du har fandme været god hjælp for Rasmus. Vi har altid en anden, præcis, det er det. Hvad er dine planer nu efter Sønderthon? Bare gør min ting, bro. Bare gør min ting. Grind derudad. Bliv ved med at grind. Jeg grindede inden, jeg grinder efter. Ikke opdater timeren. Ikke opdater timeren. For helvede. Kan vi lige få teltstream? 2 sekunder chat. 2 sekunder. Jeg skifter lige over på teltet. Kan vi lige hurtigt få tændt mikrofonen? W Masud, hop i poolen. 500 subs, jeg hopper i poolen, chat. Jeg hopper i poolen. Kan vi lige mute kokken? Tænd for kokken. God mand, W-kok. L-production, W-production. For helvede, mand. Hvor er det sygt. Væk, sønner. Hvornår vågner Rasmus? Hvornår vækker du Rasmus? Kan du vække Rasmus nu? Fuck, hvor er det vanvittigt. Boksepuden. Kan du lige slukke mikken, inden du går på toilet? Ja, jeg slukker mikken. Ændre lyden i OBS, ændre lyden. 2K sub, så du siger op live. Jeg har lovet min mor ikke at gøre det, Argo. Så jeg er morstreng, så der er ikke så meget at gøre ved det. W morstreng. Hvad var det, jeg tænkte på? Jo, der var en, der skrev Vindelton, hvornår kommer det? Det der er med det lige nu, det er, at der er ikke lagt en præcis dato. Der er ikke lagt noget præcis, sådan, hvad der skal ske. Men jeg tænker, at det bliver næste år, og det bliver så hurtigt næste år som muligt. Så det vil sige, at jeg håber på en januar, februar, marts start. En af de 3 måneder starter vi. Jeg håber selvfølgelig på januar. Det kan godt være, at det bliver februar, og det kan også godt være, at det bliver marts. Jeg håber på januar. Jeg skal jo finde ud af, hvor det skal holdes hen, hvordan vi holder det, hvad det skal, laves. Det er målet, at få den lavet i uge 7 eller 8, så. Det er målet. Det er det, vi sætter som mål. Og så har jeg tænkt over, hvorhen og hvordan. Jeg tænker, det 100% skal være i Aarhus. 100%. Casey, han sagde noget med, at han kendte en på Marselisborg, der havde en kæmpe villa. Så jeg vil lige spørge ham med og høre ham med, sådan, om det måske kunne være muligt frem og tilbage. Hvis ham, der ejer det, også synes, det er nice. Hvis det ikke er muligt, så at lave det Aarhus Ø.
Ø i en kæmpe lejlighed. I en penthouse lejlighed i Aarhus Ø, hvis man kan leje sådan en. Det tænker jeg er de 2 muligheder. Og så skal vi selvfølgelig have fundet gæster til hvem der skal komme, og hvem skal have nattevagt, alt sådan noget der. Vi skal have fundet sponsor til det, og alt sådan noget, ikke? Anton, han har sagt, at han rigtig gerne vil komme. Rasmus har sagt, at han vil komme, og han kommer også forbi. Så Anton og Rasmus burde være locked. Så skal vi have fundet en til nattevagt, fordi jeg får ikke Rasmus til at sidde hele natten hver dag. Det gør jeg ikke. Real talk, det gør jeg ikke. Jeg får ikke Rasmus til det. Det gør jeg ikke. Det er umuligt. Jeg kender den mand. Det gør han ikke. Og det er ikke fordi han ikke har lyst. Han også gerne vil lave noget andet. Forstår I? Så det er ikke fordi at man behøver at have den samme nattevagt hver nat. Også for at du ved, hvis det ikke er nogen der sådan streamer rigtig meget. Old han streamer jo ikke selv. Argo kunne også være et rigtig godt shout. Det jeg rigtig gerne vil, det er at give muligheden til nogle folk, som ligesom Rasmus har givet muligheden til mig for at tage nattevagten og lave content til jer. Så vil jeg rigtig gerne kunne give den videre. Give muligheden til nogen, der også streamer meget og du ved laver sådan noget her og rigtig gerne vil blive fuldtidsstreamer eller sådan noget der, ikke? Ligesom jeg har fået hjælp af Rasmus, vil jeg rigtig gerne kunne give hjælpen videre. En ny hverdag kunne også være koldt. Måske, du ved, 2 mennesker til det, eller du ved sådan... Der er mange muligheder. Der er rigtig mange muligheder. Og så tænker jeg at invitere hele BOC til det også. På et tidspunkt under det. At hele BOC kommer forbi. Jeg snakkede lidt med dem. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg vil faktisk gerne lige høre jer, chat. Nu så I jo starten af den der... Jeg vil gerne lige lave en poll her. Dagens første poll. Mit hår. Blondt. Brunt. Fordi jeg fucker med det nye. Jeg fucker med det nye. Og min søster, hun kan fikse det. Jeg vil gerne høre jeres holdning til mit hår. Okay, der er rigtig mange på blondt. Jamen, vi bliver bare ved med det her så, fordi jeg er begyndt at godt kunne lide det. Tjek Jacks besked. Hvis der er ven, så kan jeg godt lige hjælpe med teknikken, hvis du har brug for at gøre stream lidt lækker. Det vil jeg rigtig gerne kigge på sammen med dig, Jacks, på et tidspunkt i aften eller i morgen, hvor vi lige kan kigge på nogle ting sådan, hvad der lige skal laves lækkert. Fordi ja, det er lidt amatøragtigt lige nu, og det er bare fordi jeg ikke er så god til alle tingene. Nordank kan subscriber simpelthen selv efter at have giftet 300. Fuck, hvor er du syg, bro. Han har først subscribet nu. Manden har giftet 300 subs på en halv time. Hvor er du syg, bro. Ja, Jax, det kunne være rigtig lækkert. Det vil jeg rigtig gerne kigge på et tidspunkt. Eventuelt vi får lige lootet power for Grejer, så får vi sat det op. Kommer bare til Aarhus en dag. Sindssygt, bro. Sindssygt. Det lyder som en rigtig god idé. Hvad sagde familien til, at du skulle være med? Altså, de vidste ikke rigtigt, at jeg skulle være med. Jeg sagde bare til mor og søster, at jeg tager til København og skal streame med Rasmus i 2 uger. De vidste ikke rigtigt, hvad det var. Det har de så fundet ud af nu. Jeg sagde bare, at jeg tager til København og skal streame med Rasmus i 2 uger. Rasmus. Ikke 3K views, bro. Du forstår ikke. Altså, det er ikke... det er ikke virkelighed, jo. Det er ikke virkelighed, bro. Det er ikke virkelighed, bro. Jeg ringer til dig, Rasmus. Hvad er det, der foregår, bro? Ikke flere viewers end dig, ja? Bro. Chat, kig. Se, hvor sød han så ud. Bro, det er jo helt væk, det der. Bro, jeg sagde til dig, at jeg håbede, at mine viewers blev doblet. Jeg håbede sådan, du ved, at måske ramme 350 eller måske 400, hvis jeg var heldig, bro. Hvad er det, der foregår? Ja, bro, det er jo helt hjernedødt, det der. Altså, bro, inden jeg tændte stream, jeg sad sådan og kiggede på dashboardet, og så ringer jeg til Simon og siger, bro, hvordan er det folk, de bliver ved med at trykke follow? Der kommer et nyt follow hver sådan 30 sekund, det giver jo ikke mening. Men er det altså, poster du på Insta, tror du ikke det? Jo, det tænker jeg, men bro, jeg forstår bare ikke, altså, hvordan... Der var hype train, inden jeg gik live, bro, det kan man jo ikke. Har du også fået subs? Bro, jeg er på 1600 subs. 1600 subs, bro, hvordan... 1600? Bro, det giver jo ikke mening. Hey, manden er oppe nu. 1600 subs, bro, det kan man jo ikke... Ja, jeg ved det ikke, altså. Hey, du er varm nu, bror. Ja, det er for skørt, altså det er for skørt. Jeg føler... Det er helt det der, når jeg hører det, jeg har slet ikke lyst til at slappe af, jo. Bro, jeg føler, jeg er bare i en drøm stadigvæk, sådan, du ved, jeg er ikke kommet ud af drømmen endnu. Nej. Og... ja. Det... Har du fortalt chatten om natten, søndag nat? Søndag nat? Ja, okay, det er den, du ligger på. Det er den, han ligger på mig nu. Nej, det har jeg ikke fortalt noget, men... ja... Okay, det er crazy nok at lægge den der. Okay, nu går chatten amok. Okay. De ved jo, hvad jeg snakker om. Det var bare, du fik jo et lift. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Du kom godt hjem. Jamen, jeg kom rigtig godt hjem. Om du fik sovet? Ja, det gjorde jeg. Jeg fik sovet rigtig godt. Blob, tak for de 5 giftet. Rasmus, jeg tror, jeg bliver nødt til at gå nu.
Inden du siger noget, der ikke skal siges højt. Vi snakkes ved, bro. Jeg elsker dig. Vi snakkes. Jeg elsker dig. Vi ses. Hey. Hey. Hvor er han sej, mand. Hvor er han sej. For helvede. Hvor er han sej. Overvej, hvordan alting er ændret for sig. Alt mit liv er vendt. Mit liv er vendt på hovedet, bro. Fuldstændig. Mit liv er vendt fuldstændig på hovedet.